Og førstepladsen på herrenes 10 km er Thomas Møller Hansen i en tid, som hedder 39 minutter og 48 sekunder. Og jeg kan også gøre det. På tredjepladsen til Uffe er der en taske fra Middelfart Sparekasse og noget vin fra Hejls Dårdyr-farm. Andenpladsen, Thomas Tinghus. Der er der en flaske whisky og 2 magasiner fra whiskymessen Kold. Og førstepladsen er en, nu håber jeg hårdt til vokser lidt, for det er en herreklip fra Svartbrohold i Sjælland. Tak for det, drenge, og jeg håber, vi ser jer igen næste år. Ja, det håber jeg. 21. trækker vi lige lidt. Nu, kære børn, skal vi have lidt tryllerier. Og der starter vi med Nikolaj, som er